Det bliver min tur til at lave den ugenlige opdatering, og det vil være oplagt at kommentere lidt på de tests, vi fik lavet i dag ved SwimCon under ledelse af Ragnar Gudmundsson. Rasmus han var desværre blevet syg, og vi har derfor taget TP med. TP er også vores faste træningsmarker, og vi satser kraftigt på, at TP også kvalder til Hawaii. Han skal køre i Kalmar her til sommer. Vi er alle sammen blevet testet før med en laktattest, men det nye i det her, det var, at Ragnar har mulighed for også at måle vores udånding. Det vil sige ud fra en RQ-værdi. Så kan han det udmundes i tal, og ud fra det tal er man i stand til at se, hvor stor en kulhydrat forbrænding det er, og hvor stor en andel der kommer fra fedtet. Og det var naturligvis de værdier, som vi synes var ekstremt interessante for os. Vi har brugt rigtig mange timer her hen over vinteren på træning, og det her det var ligesom vores første eksamen. Her ser vi et billede, og det der er mest interessant i det her, det er den nederste grønne linje. Den fortæller, hvor stor en fedtforbrændingen er under den her givende belastning. Og vi kan se, at når jeg når ud omkring cirka 220 watt, så kommer der et knæk i kurven, det vil sige, at fedtforbrændingen den begynder at falde drastisk derfra. Det der selvfølgelig er interessant, det er, at vi er interesseret i at kunne sidde ved et så højt watttal som overhovedet muligt, og stadigvæk have en stor andel af energien, der skal komme fra fedt. Fordi vores fedtdepoter er langt større end vores kulhydratdepoter, så jo længere vi kan få en energiproces, der bidrager med højt bidrag af fedt, desto længere kører vi på literen. Og det kræver ekstremt stor mængdetræning i at blive bedre til at forbrænde sit fedt. Og det er i bund og grund det, vi går ud og prøver at blive bedre i hver eneste dag, vi træner. Så i forhold til, hvor Thomas skal det grønne område nede i bunden, det er den primære fedtforbrændingsområde, og når vi kommer ud i det gule, det er det, vi kalder et højt aerob, altså en kombination af både en fedtforbrænding og en kulhydratforbrænding. Og når vi er ude i det røde område, så har vi det er en spaltning, der foregår derude, det er en ren nedbrydning af sukker, og den koster rigtig, rigtig meget. Men som sagt, så er vi interesseret i at forfølge det her punkt ud mod en endnu større fedtforbrænding. Det var en submaximal test, vi lavede i dag. Det vil sige, at vi kørte os ikke ud til fuldstændig udmattelse, men kiggede udelukkende på RQ-værdi. Når vi konstaterer, at vi var over på en ren sukkerforbrænding, så afbrød vi mere eller mindre testen. Vi får ikke noget ud af på det nuværende tidspunkt at lave en maksimal test. Vi har ikke lavet en frygtelig masse intervaller, så det vi primært har brugt de seneste måneder på, det er at udbygge det her område, hvor kroppen bliver bedre til at arbejde ved en fedtforbrænding. Vi leverede alle tre relativt gode test i dag, såvel en løbetest hver og en cykeltest hver. Så det var super positivt, og det var brandærgerligt, at vi måtte undvære Rasmus. Jeg har hørt fra ham lige for en times tid siden, og han er i god bedring og satser på at være klar på lidt svømning og løb i morgentiden. Jeg håber, I har haft en rigtig god træningsuge, og håber, I må få en god træningsuge. Husk at stay tuned. Vi vil, så snart tallene, de helt konkrete tal fra vores test, de ligger færdige, så vil vi opdatere dem her på siden og kommentere lidt på dem. Og fortælle lidt om, hvorfor vi er så interesseret i at nedbringe de her laktatværdier, og hvilken betydning det har for vores brændstoføkonomi på en Ironman.